svovlforbinder, ja. De syv i morges eksploderede og sendte sit indhold af svovlforbindelser ind over Fyn. Lugten af dampene førte til en telefonstorm hos politiet fra ængstlige fynboer. Selvom... Hvert hold. Det flød med brandvæsenets skum omkring den ødelagte bygning på oliefirmaet Adibis grund syd for Nyborg. Indenfor forsøgte brandfolk at køle tankvognen, som nogle timer forinden havde forårsaget en kraftig eksplosion. Der er hul i begge ender, nu skal vi ind og have vand ned igennem isoleringen. Hvad sker der så? Så kommer en masse damp? Nej, det er ikke så galt. Så dampen er ind i tanken. Tankvognen er fuld af tilsætningsstoffer til smøreolie, og det var udsivende gasser, der blev antændt, da man forsøgte at trække vognen ud med en traktor. Gasserne slap ud, da oliestofferne ved en fejl blev varmet for meget op. De skal varmes op for at blive flydende, men bare ikke så meget. Det var en meget voldsom eksplosion. Hvad overvejede du selv? Ja, jeg stod lige uden for porten. Vi stod og snakkede om, hvordan vi skulle få den container ud, når nu lastvognen ikke ville køre mere. Og pludselig så sker den. Og vores teori er som sagt, at den varme fra usten, tror jeg, på lastvognen, den har tændt de dampe, der var derinde. Miljøeksperter på stedet hævdede, at gasserne ikke var direkte farlige. Men mange fynboer oplevede dem så meget ubehagelige. Jeg rendte op i nat, jeg kunne ikke regne ud, hvor lugten kom fra. Og nu kan du pludselig lugte igen her? Ja, det kunne jeg lugte. Jeg stod ved siden af fru Grise. Nu kan jeg lugte igen. Jeg vågnede klokken 4:30, og så havde jeg lige fået en hård i går, så troede jeg, det må da være noget mærkeligt, hun er kommet lige i sit hår. Jeg havde det ned igen min hals. Så min søn hentede mig lige snart eksplosionen var sket her. Der må ikke være der, mor. Men et sted var man godt beskyttet. Bag denne fynske ostehandlers mur er oste og roma. Blandt andet på denne skilsmisseost. Det har stinket over hele Fyn her til morgen. Det har jeg ikke lagt mærke til. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Den er ikke kommet. Jo, nu du siger, så lugter det egentlig lidt. Det er endnu ikke lykkedes at tømme tankvognen, så her til aften meldes der fortsat om en grim lugt over Nyborg og omegn. En tankbil eksploderede i morges i Nyborg, tre mennesker blev kvæstet og en ildlugtende sky drev tværs over Fyn. Fynboerne har fået nok af de mange trafikdødsfald på vejen mellem Odense og Svendborg. De kræver, at politikerne handler. Familietragedien på Langeland, hvor en mor myrdede sine to børn, har fået en usædvanlig drejning. I dag er det kvindens mand, der står under anklage i lokalsamfundet. God aften, her er TV2 Fyn. Tre mennesker blev kvæstet, og en forfærdelig stank bredte sig ud over Fyn, da en lastvogn med svovlforbindelser tidligt i morges eksploderede i Nyborg. Tankvognen, der var fyldt med svovlforbindelser, eksploderede i garagen, netop som Nyborg Brandvæsen skulle til at bukse den til kommunekemi. Det gav et meget højt brag, og pludselig var det helt omspændt af flammer derovre. Gik så ind igen for at drikke mig en kop kaffe, og havde så lige sat mig med avisen, da der lød et voldsomt drøn. Og det var så huset derinde, det rystede. Tre forbipasserende blev ramt af en stikflamme, der stod ud af garageborden. De to slap med mindre forbrændinger, mens den tredje er indlagt på Odense sygehus med svære forbrændinger på overkroppen. Han er dog uden for livsfare. Tankvognens indhold af svovlforbindelsen zink-ditio-fosfat bredte sig hurtigt med vinden mod vest. Synes du, borgerne i Nyborg har haft grund til at være nervøse i den her situation? Nej, det mener jeg absolut ikke, de har. Der er nok nogen, der har været udsat for nogle grimme lugtgener, og det kan jeg forstå, at politiet har også hørt. Men politiet har været underrettet hele natten. Vores vagtordning har været herude to gange, så borgerne har kunnet få besked hos politiet, og der har som sagt ikke været nogen alarmerende giftsituation. Det er også brandvæsenets vurdering. Tankvognen stod for at skulle bukseres til kommunekemi, fordi en ansat ved firmaet Adibis ved en fejl havde sluttet den til et damprør, og dermed varmede den op til over 120 grader. Indholdet må højst være 60 grader varmt. Netop som brandfolkene havde forladt garagen for at diskutere, hvordan de skulle fjerne den overophedede vogn, eksploderede den. Så I har været meget heldige, at det var lige præcis, da I var gået ud af eksplosionen? Ja, vi har været meget heldige, det må jeg indrømme. Jeg synes, det er et meget trist uheld, hvor der er tre personer, der er kommet alvorligt til skade. Og det er meget uheldigt, at det skete, men som sagt, jeg mener, det er sket på grund af en menneskelig fejl. Og det kan man aldrig sikre sig imod.
Eksplosionen i Nyborg har givet politiet over hele øen overarbejde. Politiet har måttet berolige hundredvis af opskræmte borgere. Ja, men det er rigtigt, ja. Men vi kan sådan set ikke sige andet end, at det lugter fælt, men det er ikke sundhedsfarligt. Denne besked har Nyborg Politi måtte give hundredvis af opskræmte bysbørn gennem hele dagen. Overalt fra Nyborg og Vestover øen har situationen været den samme. Borgere, der var nervøse over den kraftige svovlstank. De spørger om, hvor det kommer fra, og om det er noget, der er farligt og indånd, og hvordan de skal forholde sig. Og der kan vi jo berolige dem med, at eksperterne ude på Taco, de siger, at det er ganske ufarligt, men det har en fæl lugt, og det er der så bare ikke noget at gøre ved. Værst gik det ud over naboerne til firmaet Adibis område i Nyborg. Allerede kort efter midnat, altså flere timer før eksplosionen, begyndte stanken at brede sig i området. Jeg må nok sige, at det er det værste, vi har prøvet længe i hvert fald. Nu snakker vi om de her berømte røgne æg, eller noget, den der, altså noget i den retning der, eller ja, jeg vil sige sprøjtgift, det kan jeg jo ikke tillade mig at sige, for det er det nok ikke, men altså en rigtig skarp ind, og den går lige ind i panden. Og jeg ved, at der er nogle af naboens børn her, der har haft opkastning og simpelthen også har kørt ud af byen. Det var en ubehagelig fornemmelse. Også fordi man ikke vidste, hvad der skete. Altså, der var selvfølgelig ikke nogen, der var rundt omkring og sige noget, men man ved jo ikke, hvad der sker alligevel. Nyborg Politi oplyste her til aften, at lugtgenerne vil vare ind til i morgen middag, før kan tankvognen ikke flyttes til kommunekemi.